Men fællesmiddagen har vi holdt, fordi der skulle ske noget nyt her. Og fordi vi synes, det er sjovt, at der er nogle andre, der kan komme og lave nogle ting med vores råvarer. Netop fordi vi har så mange forskellige ting. Hyldebær og solbær, stikkelsbær, reps på den ene halvdel, ikke? Og så grisene på den anden halvdel. Jeg synes, det er rigtig hyggeligt, det her. Og der er der mange, der kommer hen og siger, at de ikke kendte os. Jeg kan rigtig godt lide at snakke med dem, jeg handler med. Ja. Og hjælpe dem, så hjælper de også mig. Vi valgte gastroteket, fordi at, det er en nystartet restaurant, hvor vi leverede vores, nogle af vores råvarer fra grisene, og vi har også leveret saft og marmelade. Hun har en meget, meget fin smag, så den måde, hun tilbereder maden på, det var meget lækkert. Og så synes jeg, det er sjovt at bruge nogle lokale. Den smager super. Super godt. Der er jo, det er jo derfor, vi er kommet. Vi ved jo godt, der er lidt mere smag i det. Det smager rigtig godt. Altså de gæster, der kommer her, skulle gerne have en oplevelse af, at det er næsten 100% vores råvarer, der bliver brugt. De kan genkende nogle af de ting, som er i menuen, og så kan de selv gå hjem og lave det. Så vi synes, det er fornuftigt at behandle natur og økologi ordentligt, og have det ordentligt med de dyr, der går der. Men smagen betyder også noget, at det smager bedre. Så det er betingelsesløst, at det er bedre end så meget andet. Vi kører næsten kun økologiske produkter. Mælk og grøntsager og sådan de forskellige. Vi holder økologisk høstmarked for at gøre opmærksom på os selv, på de råvarer, vi har, og fordi vi ønsker, at folk skal komme ud til os og opleve dyrene. Det er faktisk mange gange svært at beskrive økologiske grise, og der er mange forskellige betegnelser på, hvad en gris er, og hvordan den er opvokset. Så vi vil gerne give folk en oplevelse af, at de kan komme ud og se dyrene, og så kan de smage råvarerne.